høj, hun var mørk, den spanske stil. To pressede meloner og det dejligste smil. Hun var temmelig cool, og jeg var rap i min flag. Men lige meget hvad jeg sagde, så lagde hun an til et gap. Men da jeg fortalte om min gyldne trompet, så blev hun pludselig en anden. Hvad var der sket? Hun tiggede og bad, hun måtte bare se den. Sådan starter sangen om pigen og trompeten. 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 Men og selvom hun var sød og ville med mig hjem, så var jeg ikke meget for at vise hornet frem. Lidt for lejen var jeg vel, eller bare generet. Sådan noget med trompeter, det kan godt være svært. Jeg trak den ud og trak den ud og trak den lidt ind igen, indtil pigen sagde stud, nu kan du ikke mere trække den. Øsager, bøsager, lad os gå hjem, så kan vi sidde og bladre sammen i et gammelt MM. I et gammelt MM. Og bladre. Gæstfri, gud, siger hun så, der er disse gillespie. Hun er helt gejlet op, det lyder lidt kort, men i blæsekreds, så siger man, har dem af horny. Ja, hun synes tydeligt, hvad der skete, da jeg først tog den frem. Hun spejlede sig i sjalstykket, fuldstændig mundlam. Jeg gav et lille pip på ventilen i midten. Pigen fik et flip, hun ville røre ved den. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten. Vi lagde ud med det klassiske repertoire, og lidt efter lidt, så kørte det bare. Vi fik med alt fra det moderne til det mere gammeldags. Både rock'n'roll og hip-hop og bebop og jazz. Bebop og jazz. Og scratch. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten. Pigen og trompeten.